Jeg vil nu gennemgå den del af prøven, som var uden hjælpemidler. Og i opgave 1, der havde vi sådan en andengradsligning her. I A-prøven hed den en halv x i anden plus 6x er lig med minus 10. Og vi ved, når vi har sådan en andengradsligning, hvor der både er et x i anden led og et x-led, så er vi nødt til at bruge diskriminantformlen for at kunne løse den. Men før vi kan gøre det, så skal vi lige have den skrevet om til den her form, vi kender, der hedder ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Så det vil sige, at de her minus 10 skal vi altså have flyttet over på den anden side af lighedstegnet. Og det kan vi jo så gøre ved at lægge 10 til på begge sider. Så får vi 0 på højre siden og en halv x i anden plus 6x plus 10 på venstre siden. Så det kan vi jo lige skrive op. Nu kan vi så tage fat i diskriminantformlen, hvor vi først skal finde d. Og d er som bekendt lig med b i anden minus 4 gange a gange c. A det er den koefficient, der står foran x i anden, b er den koefficient, der står foran x, og c det er den sidste, der står alene her. Så vi får altså, at d bliver lig med 6 i anden minus 4 gange a, som var en halv, gange c, som var 10. Og 6 i anden, det er jo 36. 4 gange en halv, det er 2, og 2 gange 10, det er 20, så vi får 36 minus 20. Vi får altså, at d er lig med 16. Så kan vi begynde at finde løsningerne, som hedder x er lig med minus b plus eller minus kvadratrod d divideret med 2 gange a. Og vi sætter ind i formlen og får minus b, det er jo minus 6, plus eller minus kvadratroden af 16, som var d, divideret med 2 gange en halv. Og hvis vi regner på det, jamen så får vi jo to mulige løsninger. Den første hedder x er lig med minus 6 plus kvadratroden 16, og da 4 gange 4 er 16, så må kvadratroden af 16 være 4. Så vi får altså minus 6 plus 4 divideret med 2 gange en halv, det giver 1. Så vi får minus 6 plus 4, det giver minus 2. Det var vores første løsning. Den anden løsning, vi skiller de to løsninger ad med det her lille v-tegn, der betyder eller. Den anden løsning, den hedder jo så x er lig med minus 6 minus 4 divideret med 1. Og minus 6 minus 4, så kommer vi ned på minus 10, og det er så vores anden mulige løsning til den her andengradsligning. I B-prøven, der havde vi en lidt anden andengradsligning, der hedder 2x i anden plus 3x er lig med 5. Og ligesom før, skal vi have den her andengradsligning skrevet om til formen ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Så det her femtal skal vi altså have flyttet over på den anden side af lighedstegnet. Det gør vi ved at trække 5 fra på begge sider. Så ligningen kommer til at hedde 2x i anden plus 3x minus 5 er lig med 0. Igen sætter vi ind i formlen for d. Husk, den hed b i anden minus 4 gange a gange c. B, det er den koefficient, der står foran x, det er altså 3. Så vi får, at d er lig med 3 i anden minus 4 gange a, og a det var 2, fordi det er den koefficient, der står foran x i anden. Og gange med c, som jo så er minus 5, så det skal vi lige huske at sætte i en parentes, sådan der. Så får vi altså, at d er lig med 3 i anden, det er 9, minus 4 gange 2 gange minus 5. 2 gange minus 5, det er minus 10, og minus 10 gange 4, det er minus 40. Så vi får altså minus 40. Det bliver jo det samme som plus 40. Så det vil sige, at vi får d er lig med 9 plus 40, altså 49. Vi sætter ind i formlen for x, der som bekendt hedder minus b plus eller minus kvadratrod d divideret med 2a. Så vi får altså, at x er lig med minus b, det må så være minus 3, plus eller minus kvadratroden af 49, divideret med 2 gange 2, fordi a var lig med 2. Det kan vi så dele op i de to mulige løsninger, så vi får, at vores første x, det bliver lig med minus 3, og så kan vi jo starte med at lægge kvadratroden 49 til. 7 gange 7 er 49, så kvadratroden af 49, det må være 7. Så vi får altså minus 3 plus 7 divideret med 4. Minus 3 plus 7
det giver 4. 4 divideret med 4, det giver 1. Så det var vores første x. Vores anden mulighed, det var, at x er lig med minus 3 minus kvadratroden 49, som jo altså var 7, divideret med 4. Minus 3 minus 7, det giver minus 10. Så vi får altså minus 10 fjerdedele, og den kan vi forkorte lidt til minus 5 halve. I opgave 2, der bliver vi bedt om at reducere to forskellige udtryk, hvor det første det hedder x plus y i anden minus, og så en parentes, der hedder x i anden minus y i anden, og minus 2xy. For at kigge på den første parentes her, der skal vi have gang i første kvadratsætning, som siger, at den er lig med x i anden plus y i anden plus 2xy. Så har vi den her parentes, det er en minusparentes, så der skal vi huske at ændre fortegn inde i den, når vi hæver den. Så vi får minus x i anden, og så får vi så i stedet for plus y i anden, og til sidst minus 2xy. Nu er der så nogle led, der går ud med hinanden. 2xy minus 2xy, de går ud med hinanden. X i anden og minus x i anden går ud med hinanden. Så tilbage har vi altså y i anden plus y i anden. Så resultatet er altså 2y i anden. I B-delen af spørgsmålet, der har vi sådan en brøk, der hedder x i anden minus y i anden, divideret med x plus y. Og den ser umiddelbart lidt grim ud, men hvis vi nu tager fat i tredje kvadratsætning, så kan vi se, at udtrykket heroppe i tælleren, det kan vi skrive om til x plus y gange x minus y. Og så lader vi nævneren stå. Og så kan vi jo se, at den faktor der går ud med nævneren. Så tilbage har vi altså bare et noget enklere udtryk, der hedder x minus y. I B-prøven, der hedder det første udtryk, vi skal reducere a minus b i anden, minus en parentes, der hedder a i anden plus b i anden, og så plus 2ab til sidst. Vi kigger igen på den første parentes først, og bruger anden kvadratsætning, som siger, at når vi har sådan en parentes med minus imellem de to led, så får vi a i anden plus b i anden minus 2ab. Igen har vi sådan en minusparentes her, vi skal hæve, så vi skal altså huske at ændre fortegnet inde i parentesen, så vi får minus a i anden minus b i anden, og til sidst har vi så de her plus 2ab. Nu går minus 2ab ud med plus 2ab, b i anden går ud med minus b i anden, og a i anden går ud med minus a i anden. Så hele det her lange udtryk, det bliver altså bare 0. I B-spørgsmålet, der har vi en brøk, der hedder a i anden minus b i anden, divideret med a minus b. Her skal vi også have fat i den tredje kvadratsætning igen, som fortæller os, at det her det kan vi omskrive til a plus b gange a minus b. Og igen lader vi bare nævneren stå. Så kan vi se, at den her parentes går ud med nævneren. Så hele brøken bliver altså bare lige med a plus b. I opgave 3 skal vi skrive det her udtryk om til en potens. Og der starter vi med at kigge på den her lidt grimme rod. Og husker på vores regneregel, som siger, at hvis vi har sådan en rod af a i p'te, hvis vi tager den kugne rod af a i p'te, jamen så er det lige med a i p kugne dele. For nu at bruge det på vores udtryk her, så vil det sige, at vi kan skrive det her som, nu starter vi lige med at skrive x i 4/3 op først. Og den her rod kan vi så omskrive til x i 2/3. Nu har vi altså sådan to potenser med samme grundtal, der skal gange sammen. Og der siger vores regneregel, at der skal vi gøre det ved at lægge potenserne sammen. Så vi får altså det her, det er lige med x i 4/3 plus 2/3. Nu har vi to brøker, der skal lægges sammen. De har heldigvis samme nævner, så det behøver vi ikke at spekulere på og skulle lave en fællesnævner. Vi kan bare lægge det sammen til 4 plus 2, det er 6, så vi får 6/3.
Og det kan vi selvfølgelig forkorte til 2. Så svaret på opgaven bliver x i anden. I B-prøven, der så brøken lidt anderledes ud, eller der så stykket lidt anderledes ud. Der havde vi x i 2/3 ganget med den tredje rod af x i 7. Men princippet er sådan set det samme. Vi omskriver den her kvadratrod. Vi lader den første potens stå. Omskriver kvadratroden til, det bliver jo så til x i 7/3. Og igen kan vi bare lægge de her to potenser sammen, fordi de har allerede fælles nævner. Så vi får x i 2/3 plus 7/3. Det bliver jo så lige med x i 9/3. Og den brøk kan vi forkorte. Den er lige med 3. Så svaret bliver x i tredje. I opgave 4, der har vi i A-prøven en opgave, hvor Peter og Daniel er 2 drenge, der tilsammen har 18 kroner, og de kommer forbi en indsamler fra Røde Kors. Vi får så at vide, hvis Peter giver 7 kroner, og Daniel giver 5 kroner til Røde Kors, vil de tilsammen have halvt så mange penge, som Peter havde til at begynde med. Spørgsmålet er så, hvor mange penge havde Peter og Daniel hver især til at starte med. Den her tekstopgave, den skal vi have skrevet om til nogle ligninger, vi kan regne på. Så vi kan jo kalde Peters startbeløb for x, og Daniels startbeløb for y. Og da vi ved, at de tilsammen har 18 kroner, så har vi, at x plus y er lige med 18. Det var den første ligning. Nu får vi så at vide, at hvis Peter giver 7 kroner til Røde Kors, og Daniel giver 5 kroner, så vil de tilsammen have halvt så mange penge, som Peter havde til at begynde med. Vi kan altså sige, at hvis vi tager det her startbeløb x og trækker 7 fra, plus startbeløbet y, som vi trækker 5 fra, så vil vi have en halv gange det startbeløb, der var x, altså Peters startbeløb. Så det var vores anden ligning. Nu har vi så 2 ligninger med 2 ubekendte, og dem kan vi jo godt finde ud af at løse. Hvis nu vi vil bruge den metode, der hedder lige store koefficienters metode, så skal vi lige have skrevet lidt om på ligning 2 først. Vi vil jo gerne have x'erne samlet på den ene side af lighedstegnet allerførst. Så vi kan jo trække en halv x fra på begge sider. Så får vi altså x minus en halv x. Det er en halv x minus 7 plus y minus 5 er lige med 0, fordi vi har jo trukket en halv x fra på højre siden også. Så skal vi have samme koefficienter foran x'erne, så vi ganger den her ligning igennem med 2. Så vi får altså en halv x gange 2, det er x. Minus 7 gange 2, det er minus 14, og plus 2y. Og så minus 5 gange 2, det er minus 10, er lige med 0. Nu kan vi så trække venstre siden af ligning 2 fra venstre siden af ligning 1. Så vi får x plus y minus x minus 14 plus 2y minus 10. Og så får vi så højre siderne her, 18 minus 0. Nu skal vi først lige have hævet den her parentes, før vi kan begynde at reducere. Og det er en minusparentes, så vi skal huske at ændre fortegn. Så vi får altså x plus y minus x, og så får vi så i stedet for plus 14 minus 2y og plus 10 er lige med 18. Og her går de to x'er så ud med hinanden. Så får vi plus y minus 2y, det bliver altså minus y. Og 14 plus 10, det er 24, så vi får minus y plus 24 er lige med 18. Så kan vi isolere y, og vi får minus y er lige med 18 minus 24, det giver jo så minus 6. Og så kan vi gange med minus 1 på begge sider af lighedstegnet, så vi får y er lige med 6. Det kan vi så sætte ind op i vores første ligning, ligning 1, så vi får altså, at x plus 6 er lige med 18. Det må så betyde, at x er lige med 18 minus 6, altså er x lige med 12. Så svaret er altså, y er lige med 6. Det var altså Daniel, der havde 6 kroner til at starte med. Og x er lige med 12, så Peter havde altså
12 kroner til at starte med. I B-prøven der lyder opgave 4 lidt anderledes. Der har vi Julie og Louise, som tilsammen har 22 kroner, og de kommer forbi en indsamler fra Kræftens Bekæmpelse. Hvis Julie nu giver 9 kroner, og Louise giver 6 kroner, vil de to piger tilsammen have halvt så mange penge, som Julie havde til at begynde med. Så hvor mange penge havde de hver især? Jo, vi kalder Julies startbeløb for X, og Louises startbeløb kalder vi for Y. Og vi ved, at tilsammen havde de 22 kroner, så X plus Y må være lige med 22. Nu får vi så at vide, at hvis Julie hun giver 9 kroner, altså hvis vi trækker 9 fra X, og Louise hun giver 6 kroner, det vil sige, at vi trækker altså 6 fra Y, så vil de tilsammen have halvt så mange penge, som Julie havde til at begynde med. Hun havde X kroner til at begynde med, så det her det vil være en halv X. Igen har vi to ligninger med to ubekendte, som vi godt kan løse. Og nu vil vi jo prøve at bruge den anden metode, nemlig substitutionsmetoden. Vi skal lige have omskrevet ligning 2, så vi får x'erne samlet på den ene side af lighedstegnet. Vi trækker altså en halv x fra på begge sider. X minus en halv x, det er en halv x. Så en halv x, og så kan vi sige minus 9 minus 6, det giver jo så minus 15, plus y er lig med 0. Så kan vi jo gøre det, at vi isolerer y op i den første ligning. Så vi har, at hvis x plus y er lig med 22, så kan vi trække x fra på begge sider af lighedstegnet, så får vi, at y er lig med 22 minus x. Det her udtryk for y, det kan vi nu putte ind i ligning 2 på y's plads. Så vi får, at en halv x minus 15 plus 22 minus x. Normalt skulle man måske have sat en parentes her, men i og med det er en plusparentes, så ved vi, at vi kan hæve den uden at skulle ændre fortegn. Så derfor behøver vi altså ikke at sætte nogen parentes her. Det her udtryk, det var lig med 0, fordi vi satte jo bare 22 minus x ind på y's plads op i den her ligning. Så nu kan vi så skrive sammen og sige minus 15 plus 22, det giver 7. Så vi får altså også, at det her det er lig med en halv x plus 7 minus x er lig med 0. Og jeg glemte lige at skrive x'et der. En halv x minus x, det må jo give minus en halv x. Det er det samme som minus x plus en halv x. Og så har vi stadig plus 7, og det er lig med 0. Nu kan vi så isolere x på den ene side af lighedstegnet. Vi kan lægge en halv x til på begge sider, så vi får 7 er lig med en halv x. Og så mangler vi bare lige at gange med 2 for at få x til at stå alene. Så vi får altså, at 14 er lig med x. Nu har vi altså fundet ud af, hvad x er. Det var det beløb, Julie havde til at starte med. Så skal vi have fundet y, og det gør vi ved at sætte x ind i ligning 1 heroppe. Så vi får, at 14 plus y er lig med 22. Så kan vi trække 14 fra på begge sider af lighedstegnet. Så får vi altså, at y er lig med 22 minus 14. Så y bliver altså lig med 8.